Cheer. Rihanna. Good girl going bad. Mit navn er Helle Røgtun. Andreas. Cheer. Rihanna. Good girl going bad. Synes du, sport er kunst? Ja, altså lidt, fordi man bruger kroppen mere, og det er jo altså lidt svært at forklare. Altså ja, det er sådan set kunst på en mærkelig måde. Er der noget ens ved kunst og sport? Nej, så der er ikke så meget ens, synes jeg ikke. Hvad gør sport til kunst? Nok på den måde, det er sat sammen, de forskellige ting. Hvad oplever man som tilskuer til sport? At man nok godt kunne tænke sig på den ting, man gerne vil. Okay. Tak for det. Cheer. Rihanna. Good girl going bad. Dyrker du sport? Ja, det gør jeg. Hvad for noget sport? Jeg spiller fodbold, og jeg spiller håndbold. Hvorfor dyrker du sport? Fordi det er sjovt, og man altså det er socialt godt sige på den måde, at man får mange gode venner. Og Ja. Synes du, sport er kunst? det ved jeg ikke rigtig. Altså, måske nogle ting er, men jeg tænker ikke, at brydning er kunst. Cheer. Rihanna. Good girl going bad. Yes. Dyrker du sport? Ja, Hvad for noget sport dyrker du? jeg kan godt lide at ride, og jeg kan godt lide at sejle kajak. Og så cykler jeg. Hvorfor dyrker du sport? Det gør jeg for nogle gode oplevelser, og for sådan, kroppen holde lidt fysisk i orden. Ja, for at få en god kondition. Synes du, sport er kunst? Altså, når man ser nogle rigtig dygtige kunstnere, så synes jeg jo, det er kunst. Og jeg vil også sige, hvis jeg sejler med en kajak, og er ude i naturen, og sådan flotte træstammer og sådan noget, det kan jeg jo egentlig også godt synes lidt er kunst. Ja. Så hver gang jeg er ude og sejle, så er jeg lidt på museum og så kunst. Bare ude i naturen. Synes du, der er sammenfald mellem kunst og sport? Ja, som siger, det kommer lidt an på, hvad briller man tager på. Hvis det er sådan en rigtig svedende, grim mand, så synes jeg ikke, det er kunst. Men det er der måske andre, der vil synes, det er kunst. Også hvordan, om det bliver filmet i en bestemt vinkel. Nogle fodboldbilleder kunne godt være kunst, hvor andre vil synes, de er kedelige. Så det kommer, kunst synes jeg, det kommer an på måden, ligesom det udfolder sig på. Cheer. Rihanna. Good girl going bad. Dyrker du sport? Ja. Hvad for noget sport? det er jo fodbold. Hvorfor dyrker du fodbold? Det er sjovt at få emotion. Synes du, sport er kunst? Ja. Hvorfor? Ja, hvorfor? Fordi der er mange ting, som ikke alle kan gøre. Så ja, Det var i orden. Hvad gør sport til kunst? ja, hvordan man sådan kan, for eksempel de der 100 meter løber, hvordan de sådan kan, måske ikke er så hurtigt til at starte med, men så der træne, så bliver de rigtig hurtigt.